Bamse, vågn nu op, din kone. Hvad fanden i helvede? Hvorfor vækker du mig? Hvad er der blevet af kylling og ælling? Ja, kylling druknede selvfølgelig. Nej. Vi fandt ud af, at hun ikke kunne svømme. Og stakkels ælling. Hun blev skudt. Hun blev fandme også skudt. Da der var jagtsæson, så... Jeg er alene her. Ingen vil holde mig med selskab. Det vil jeg godt, Bamse. Det er fandme flink, der er der her. Tag noget af det der. Ej. Jo. Der er ingenting i. Fy for helvede. Nu faldt skorstenen ned igen. Ja, det skulle da blive stjålen. Hvad fanden er det, der stjålet min bil? Fuck. Shit. Ej, er du okay, Bamse? Nej, du er ikke okay. Jeg vil have hånden. Et glas hånden, ja. Hvad fanden er det? Du er færdig, Bamse. Jo. Hjælp! Hjælp! Og man så aldrig noget mere til Bamse. Farvel. Ned med dig. Hej, Jones. Jeg overlevede, jeg er på månen nu. Lad os prøve den igen til en remix. Hej, Jones. Du er Neil Armstrong. Jeg landede på månen. Lad os tage den igen til den tredje remix. Ja. Køb det nye budgetdrikkevand. Ved du hvad? Når du drikker dette budgetdrikkevand, så føles det om, at du kommer på månen. Så prøv derhjemme og sæt det ned i en skraldebøtte, og så drik lidt af budgetvandet, så er det som om du er på månen. Jamen skikke. Vi ses. Hej, Jones. Nam. Var det fedt at få noget budgetdrikkevand? Ja. Så køb budgetdrikkevand igen. Shit! Nico! Nej, Det er ikke fair. du er færdig. Desværre. Hej, Joe. Shit, Nico. Du er færdig, ikke også? Ja. Au. Stakkels scooter. Hej, Joe. Hvorfor? Nu ødelagde du scooteren. Nej. Jo. Nej. Hvad er det for noget? Hej, Jones. Nå, var det på hovedet? Ja. Det ser ud som om du knipper med scooteren. Hej, Jones. Nyeste Bjørn Ries æbler.
saftige som noget, du aldrig har smagt før. Nemlig. Prøv at tage en bid, Bjarne. Hvad siger du så? Saftigt lækkert. Ja, jeg forstår det på dig. De er dejligt søde. Ja. Og nu videre til det Idiot Show. Så er julemiddag på slot. Det er haren og påsken. Ja, og det er naren for april. Han vil godt starte med en joke. Okay. Hvorfor bliver man... Jeg kan ikke lide at blande sig. Ja. Hvad sker der, hvis man ser julemanden i maven? Nej. Man bliver varmere. Ja, det er rigtig sjovt. Hej, her er julemanden her. Ja, hvor satan da. Hvordan ved man hedder Claus? Jeg ved hvad. Hvis man er Claus og forbi. Ja, det var meget. Det er sandt. Ja. Alle Claus var Claus og forbi, og kan man få Claus var Claus og forbi. Nå, det er kun fordi han der han hedder Sandex. Hold din kæft! Din lille møghavn. Din lille møghavn. Skal jeg have noget kridt? Jeg er det Signe. Hej. Det er bøsse. Det er bøssehjul. Det er sat med en bøsse. Prøv at fyre endnu en vis af om Rudolf. Jeg tror, det er sådan. Jo, de der højtidsangriber, jeg prøver at nakke til. Det var de perler. De kommer ikke. Perler, det tager jeg på sidst. I I love you, way too much. love the world. Så for sig. Nej. Tak for den her middag. Ja, vi bliver nødt til at lukke ad. Vi ses næste. Lort! Vi ses næste jul. Ja. Jeg synes, I skulle tage at prøve det nye Counter-Strike Source. Det er som om, det er virkeligheden. Bare prøv at se lige her. Så prøv det nye Counter-Strike Source. Ellers er det der. Ligesom ham der.